Une pièce. Solène! Så er vi på den igen her. Vi skal ud og se, om vi kan fange nogle gæder i dag. Og vi har udrustet os med nogle gode agn inden for Kolding Jagt og Fiskeri. Primært fra Savage Gear, men også lidt Vestin, lidt Eyefish og sådan lidt forskelligt. Så skal vi bare ud og se, om vi gider lege i dag. Altså, det kunne da være vildt fedt. Hvad skal du have fisk med, Anders? Jamen, vi skal prøve den her nye Line Through Pulse Tail Trout fra Savage Gear. Super, super fed. Det ser godt krogen. Så er der sgu fisk på den nye arm fra Savage Gear. Det er en fornuftig. Er den lige sidst i 90'erne eller sådan noget? Sådan! Yes! Lige fanget en gedde på 1,4 meter og lige omkring 7 kilo. Super fin fisk på den nye Savage Gear. Den tog lige et spinstop og gav en mega god fight. Men den er klar til at forlade os her. Ned i dybet der.